Hej, mit navn er Lars Wolf. Jeg bliver 61 i år i oktober. Jeg har ikke planlagt den her video, jeg laver, men jeg gør det bare sådan, for det er nogle ting, som ikke er i orden i mit liv. Det hele jeg må starte på den måde. Jeg var født hjerneskadet med epilepsi og med andre forstyrrelser. Fordi min mor hun tog nogle piller og måske andre ting, som jeg ikke ved af, men hun har fortalt mig, og det kom meget sent. Jeg var over 50, da hun sagde det til mig. Min mor har altid været en lukket person, så det var svært at finde ud af hende. Hvad psykiske problemer hun selv har slåsset med. Jeg ved ikke den rigtige, hvad skal man kalde det, hvis det er en person, som fejler noget, men ikke har fået det undersøgt, så kan man jo heller ikke finde ud af, ved mig, jeg var jo hjerneskadet, da jeg blev født, fandt man ud af, og jeg havde epilepsi, da jeg havde kramper, og sådan nogle ting der. Jeg var psykisk forstyrret, en forstyrret person, eller et forstyrret barn, det kom til verden. Men ved min mor havde man ikke fastlagt, hvad det var, hun fejlede, fordi hun ville aldrig gå hen og blive undersøgt af læger og få en sat det fast, hvad hun fejlede. Det ville hun aldrig. Og hun har altid skulle have noget at berolige sig på. Jeg kan huske, det jeg husker, det var, at hun tog over grænsen til Tyskland. Vi boede jo tæt på grænsen ved Tyskland, fordi vi boede i Sønderborg, og det er også der, jeg er født. Jeg kan huske, hun kom hjem en gang med Lissengeist. Det var en drikkelse, man skulle tage et par dråber af i et glas vand, så vidt jeg husker, eller på en ske. Og så skulle det så bevirke mod universitet og så videre. Men jeg kan huske, at min mor, hun drak hele flasken. Hele flasken. Og det var jo alkohol i, så hun er nok blevet lidt beruset. Men det, hvad jeg kan huske, det var det første tegn på, at hun misbrugte ting. Og noget andet, jeg kan huske, jeg var i hvert 6 år, og jeg havde fået ny medicin mod epilepsi, og så kom jeg tilfældigvis ud i køkkenet, og der stod min mor så foran mig med flasken, kluk, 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 og drak af flasken, og det forsvandt halvdelen af flasken, og jeg også kun skulle have haft et lille bæger, som følger med medicinen, ligesom når man har for hostesaft. Men min mor, hun tømte næsten flasken. Og jeg kan huske, jeg råbte, far, skynd dig at komme, hun drikker min medicin. Men da min far så kom ud i køkkenet, så havde hun længst stillet flasken fra sig og sagde, jeg har ikke rørt noget. Og jeg blev ved, og min far sagde så til min mor, du må sandelig ikke røre Lars' medicin, det skal han jo bruge selv. Men mere kom det ikke ud af det. Jeg har en anden oplevelse nu snakker jeg sådan lidt, vi går fra mig i tiden. Min mor, hun sendte engang mig, jeg skal lige have en smøg, for jeg ryger altså. Det er en dårlig vane, men jeg er også ved at holde op. Det er sådan noget andet. Men min mor sendte mig en gang ind til min bedstemor, og hun havde sagt til mig, at jeg skulle gå hen til min bedstemor og invitere hende med på ferie. Vi skulle holde nytår i Tyrol. Og så sagde hun, her er du en masse brochurer, du skal tage med til bedstemor, og så invitere hende med.
Jamen, så sagde jeg jo lige, inden jeg gik, er du noget sikker på, hun skal med? Ja, det du bare gå hen til bedstemor og invitere hende. Så jeg tog hen til bedstemor. Hun boede 500 meter fra, hvor vi boede. Så hun havde en lille lejlighed, sådan 2-værelses. Vi boede nede i et villa dengang. Min far havde købt et villa til, min morfar havde købt et stort villa. Rødstens. Nå, det var noget andet igen. Jeg tog hen til bedstemor. Når jeg ser med lukkede øjne af det, fordi så kan jeg bedre fortælle det, jeg vil. Så det gør jeg nok en hel del af. Men jeg har også lidt svært ved at snakke, men det har noget at gøre med min hjerneskade og andre ting, som i min psyke, eller i min, måske, ja, det er ikke af min hjerneskade, det gør jeg lidt svært ved at snakke, men jeg håber, I kan forstå mig. Så jeg tog hen til bedstemor på min cykel, og gik op til hende og ringede på døren, og hun var glad for at se mig, og så satte jeg mig ned, så sagde jeg, bedstemor, jeg har en masse brochurer med, du skal se. Så sagde hun, nej, har du det, hvad er det der? Ja, nu skal du høre, du skal med til Tyrol og fejre nytår sammen med os. Nej, det kan da vist ikke passe, sagde hun så. Så sagde jeg, jo, sagde jeg til hende, det kunne godt være rigtigt, det var rigtigt. Så hun satte og kiggede i brochuren og sagde, jamen er det rigtigt, jeg skal med? Så sagde ja, du skal med. Nå, så fik vi, vi drak kaffe. Hun havde bagt nyt franskbrød. Så det var lidt lunt endnu. Så det var dejligt med at få bedstemor franskbrød med smør, nybagt franskbrød med smør, og vi drak kaffe til jo. Og jeg har vel været en 12, måske, ja, jeg tror jeg har været 12 år. Og min bedstemor var selvfølgelig glad, og så sagde hun, jeg har et pas, det er vist udløbet, kan du ikke tage det med hjem til mor, så hun kan se på det? Ja, sagde jeg så. Men det var noget, de sagde inde i mig, det kan være, hun slet ikke skal med alligevel, så jeg sagde, jamen så kommer hun hen til dig og ser på passet, hvis det er ved at være udløbet, eller er udløbet. Så sagde hun, jamen det kan hun også. Nå, vi satte os på lidt tv, en god film, og så blev klokken så mange, så skulle jeg til at hjem, for jeg skulle jo i skole næste dag. Så jeg tog hjem igen, og så kom jeg ind ad døren, så så jeg min mor stå i køkkenet, så sagde jeg til min mor, ja, men bedstemor vil gerne med til Tyrol. Så sagde min mor, Tyrol? Hun skal da ikke med. Jo, du sagde at jeg skulle gå hen og invitere hende med til Tyrol. Det har jeg aldrig sagt, sagde hun så. Hvad er det, du har gjort? Vil du ødelægge hele vores ferie? Så sagde du har da lige sagt, at jeg skulle invitere hende. Jeg har da sagt til og vist hende alle brochurer, som jeg fik med fra dig. Det passer ikke. Ej, ved du hvad, skal du ødelægge vores ferie, sagde hun så. Og så blev jeg jo helt forvirret, og så kom den tanke igen. Jeg vidste, det var noget galt, men hun opførte sig, som om hun havde personlighedsspaltning, fordi den person, der havde inviteret bedstemor med, hun var en glad og en glad mor, men den mor nu, hun var gal, og jeg kunne slet ikke kende hende. Så jeg gik i bad, fordi jeg ved sgu ikke, hvorfor jeg gik i bad, men jeg havde hældt vand op i badekarret, og så gik jeg i bad. Og jeg sad i badekarret, og min far kom hjem og kom hen og bankede på døren til badet og sagde, Lars, så sagde jeg, ja, har du inviteret bedstemor med til Tyrol? Så ja, det har jeg. Jamen, det skal jeg nok ordne. Hun skal jo passe katten, imens vi er væk. Så sagde jeg ingenting. Det kom aldrig rigtig frem, det der med, at hun havde sagt først, at jeg skulle invitere hende, og bagefter, så havde hun sagt, det havde hun aldrig sagt til mig. Men jeg har aldrig glemt det. Men det var mange af de ting, der foregik dengang, jeg aldrig sagde til nogen videre. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det. Det ved jeg ikke. Jeg har beholdt det for mig selv åbenbart. Men det var bare en af de ting, der skete.
En anden ting, jeg skal nok gå tilbage til, det er, hvor jeg blev født med min hjerneskade. Det gør jeg om et øjeblik. Men en anden ting, det skete. Min bror, han bandt mig en gang til radiatoren i mine underbukser. Jeg var lige kommet op på badet, så bandt han mig fast til radiatoren med mine underbukser. Og jeg satte det nøgen, mens han havde bundet det til, og jeg satte og holdt mig for, det holdt jeg mig for. Og min mor sad og brølgrinede på stolen af mig, og jeg sagde, og jeg vil gerne have, I binder de underbukser op, så jeg kan komme fri. Men min storebror, han gik bare, så kom han tilbage, og så havde han en klud med, og så stoppede han den ind i munden på mig, og så sagde han til min mor, sådan behandler man som folk, så et menneske som mig, fordi når de får anfald, så skriger de jo sådan, så jeg havde en klud i munden også. Min mor sagde bare og grinede. Hvordan jeg i grunden kom fri, det ved jeg ikke, men jeg kan huske, at min far kom hjem, så fortalte jeg ham det alligevel. Men han sagde, kan det nu være rigtigt? Så, ja. Og sådan var det så mange episoder i mit liv. Ja, en anden en var, da vi var i Harzen på ferie. Mine 2 brødre, min mor og far og mig. Så pludselig tog min bror fat i mig. Han havde en nylonjakke liggende, nylon her, det vidste jeg kan ikke huske det, men det var en jakke, han havde. Den lå over skødet på ham, og så rev han fat i mig og pressede mit hoved ned i sin jakke, og det holdt han fast i mit hoved. Og så sagde min mor, det gik et øjeblik, så sagde min mor, hvorfor er Lars så rolig? Hvorfor siger han ikke noget? Jamen, jeg er lige ved at, sagde min storebror så, jeg er lige ved at få ham i ro, fordi det trænger han til, så sagde min mor bare, nå. Og bilen den støjede jo en del, det var sådan en gammel Ford-bil, min far havde, men den støjede jo en del. Han holdt mig fast, og så gik det, og tiden den gik jo, og jeg kunne ikke komme fri. Jeg prøvede på alle mulige at komme fri, og jeg kunne ikke trække vejret. Så pludselig begyndte det hele at køre rundt, og de kørte bare rundt. Og så ved jeg ikke, hvad det skete, men så var jeg væk. Det næste, det skete, eller jeg lå i hvert fald nede i græsset, hvor jeg lå, det vidste jeg ikke, man kunne dufte, at det var græs. Og min far, han ruskede i mig, Lars, og så kom jeg åbenbart til mig selv, men jeg var ikke klar over, hvad det var sket. Det er det samme. Jeg var meget langt væk. Så kom jeg til mig selv. Så sagde min far, nå endelig, jeg tror, du har haft et anfald, sagde han så. Og så, jeg kom vel på benene igen, men da jeg så så var kommet ind i bilen igen, og så sagde min far, nu kører vi altså hen på hotellet og slapper lidt af. Og det var alligevel det, vi skulle jo. Men min bror sagde så, nå, fik du da en lille lur? Og hvad det så skete, jeg tænkte ikke noget, men jeg røg lige ind i hovedet på ham, og krassede ham ind i hovedet, og krassede. Jeg havde jo dengang nogle rigtig skarpe negle, jeg fik dem vist aldrig klippet. Det var jo også noget mærkeligt noget det hele. Men jeg krassede ham ind i hovedet, og han skreg, og jeg krassede, så skal du kvæle mig, skulle du. Jamen, min far, han sagde, hvad laver du? Og vendte sig om imod mig. Han satte jo i foran og kørte bilen og vendte sig om imod mig. Altså til den side og kiggede. Og sagde, hvad skal du? Og så bremsede han bilen. Tog han fat i mig og trak mig hen til døren.
og jeg kæmpede godt nok imod, og jeg råbte så til min far, jamen han ville jo kvæle mig, han var ved at slå mig ihjel, og så smed min far mig ud af bilen. Ja, jeg væltede vel om, og så jeg var kommet ud af bilen, så kørte han videre, og bilen forsvandt, og jeg stod der i ingenting, og ikke vidste, hvor jeg var henne, og jeg råbte jo efter dem, at de skulle komme tilbage, og så vendte jeg mig om og kiggede ned ad den anden, altså jeg stod jo sådan her og kiggede mobilen, det forsvandt om hjørnet et eller andet sted deroppe. Og så vendte jeg mig om og kiggede ned ad vejen, og så stod det en dame, og hun stod sådan her. Og så tænkte jeg, nej, og så blev jeg sgu flov, og så skyndte jeg med at gå, men hun havde jo nok set det hele, og var i et mindre chok, at der junge, han var blevet smidt ud af bilen. Og så gik jeg rundt, og så fandt jeg også hotel til sidst, men jeg tænkte, nu kommer jeg ikke hjem til det hotel til dem. Jeg bliver væk. Og klokken den var langt over midnat, før jeg kom tilbage. Og min mor, hun lå inde i sengen i det andet værelse, og snakkede og grinede. Min far sagde så til mig, nå, har du været ude og se byen? Så sagde jeg bare, ja, det havde jeg. Ja, det var sgu noget mærkeligt noget. Og det var sgu, men min mor havde åbenbart fået et nervesammenbrud af det hele, så, men det blev ikke gjort noget ved det. Senere så var det en episode med, hvor det var gået et vindue i stykker. Det var så et skråvæg, og vinduet var gået i stykker. Hvordan det var, kan jeg ikke huske, men det hang sådan et stort stykke af ruden op i, det er oppe i nu. Og så råbte min bror på mig, ja, så kom og se, jeg skal vise dig noget. Jeg kom op, og det var jo i mit værelse, og han stod der på en mærkelig måde, han havde hænderne om bag ryggen. Og så sagde han, kom her og se, nu skal jeg vise dig noget. Så sagde, hvad er det der? Og jeg gik hen og sagde, du skal lige komme lidt nærmere. Og så gik jeg lidt nærmere. Og så sagde han, nu skal du bare se. Og så fremkom det en kølle, og han knaldede køllen lige op i glasset. Og ruden faldt ned og ramte min tæer. Og jeg skreg, og blodet det begyndte at komme. Stor blodpøl kom ud, og så kiggede han ned på mine tæer, og så rendte han. Det ved ikke så, hvor længe han var væk, men han kom tilbage med min far, og min far kiggede også på mine tæer, da jeg fået sat mig hen på sengen. Han kiggede på mine tæer og sagde, du skal ned til lægen, og så kom jeg ned til lægen. Jeg fik så limet tæerne, som faktisk hang bare i ingenting, men de blev limet, og jeg var syg hele natten, og min far mente, det var glas ned i såret, og ja, jeg skal lige have lidt cola, men jeg vågnede så op i sengen om aftenen eller natten, og der sagde min far ved siden af mig, det var faktisk kun min far, det tog sig af mig i hele min barndom. Min mor, hun tog sig sådan set aldrig af mig. Hun var bare med til at gøre mit liv surt sammen med min storebror. Det var ligesom de holdt sammen og var efter mig hele tiden. Jeg strikker lige lidt cola. Skål. Ja, det var så det. Tidligere havde min storebror jo lukket mig op på høloftet, da vi boede på Kajnes, og det var et høloft, da min mor og far havde en nedlagt gård, og min storebror havde så lukket mig op på høloftet og sagde også noget med, at jeg skulle komme og se, og der var jeg jo ikke så gammel, han var lidt ældre end mig, nogle år ældre end mig.
Så han sagde, kom her, nu skal jeg vise dig noget. Og så gik jeg jo. Jeg sagde, du skal lige gå lidt til den side. Det. Ja, stop, så nu skal du komme til at se det. Og så gik jeg jo fremad, og han stod for enden af, hvor det så gik ned til en garage, 2 meter ned, og der var så en garage, hvor min far holdt bilen, når han kom hjem fra sit arbejde. Men jeg gik så, og så pludselig sagde det vups, og jeg røg igennem høet, og så faldt jeg ned i garagen. Det var et stort hul, og det har han så fyldt hø over. Og jeg røg ned igennem det hul der, som man bare havde lagt hø over. Det var et stort hul i nogle huller deroppe på øloftet, så vi skulle passe meget på. Men han havde fået mig dirigeret sådan hen, så jeg virkelig faldt ned. Og det lå jeg så, jeg tror jeg lå 5 minutter og kunne ikke røre mig. Det næste så skete var, jamen jeg løb ind til min mor, og så sagde jeg det til hende, at jeg var faldet ned igennem gulvet, som jeg forstod det ikke lige på det tidspunkt, og jeg fortalte min mor, at jeg havde lagt det et stykke tid og ikke kunne røre mig. Så sagde min mor bare, nå, men det er jo ikke sket noget med dig, går du bare ud og lege igen. så jeg kom ud igen. Det blev jo ikke undersøgt. Det skulle det jo have været, når man styrte sådan i. Men det der var igen min storebror. Det var stod bag det. Første gang han forsøgte faktisk at slå, jeg mener sgu han ville slå mig ihjel. Den allerførste gang jeg husker, der var jeg 2,5 år, og jeg var kommet op på bordet og fået en kasse over hovedet, papkasse, så jeg ikke kunne se, og så sagde min storebror, du skal bare blive ved med at gå indtil jeg siger stop. Jeg skal nok sige stop, når du ikke må gå længere. Og så gik jeg jo fremad, og han sagde aldrig stop, så røg jeg lige direkte ned på gulvet og slog de fortænder ud, jeg havde, og måtte til tandlægen, og ja, husker ikke rigtig, hvordan det var læst, men jeg var jo også kun 2,5 år. Han var nogle år ældre end mig, så det var sgu en mærkelig storebror, og sådan var han hele vejen igennem. Jeg mener sgu, han forsøgte at slå mig ihjel. Men jeg har også skældt ham ud over, eller sagt det til ham jo, men han ville ikke snakke med mig i dag, og det ville min lillebror heller ikke. Vi blev noget så uvenner, og min lillebror, han mobbede mig igennem hele min opvækst. Han var godt nok mindre. Han var jo min lillebror. Han var 7 år, eller er 7 år yngre end mig. Jeg bliver 61 i år, og han bliver 54 i år. Altså, jeg er 60 år nu. Min lillebror, han bliver 54 i næste måned, i marts måned. Men han holdt også altid med sin storebror, og han mobbede mig så godt han kunne, den lille bror der. Så det var noget mærkeligt noget jo. Men så er det det, jeg kommer til. Nu har jeg fortalt lidt af, hvad det er sket, men det skete mange andre ting, som desværre ikke var godt. Jeg har aldrig rigtig fortalt. Jeg har lavet noget jeg har lavet en video før, hvor jeg har fortalt, hvordan man har været mod mig og så videre. Men for mig gik det aldrig godt, hverken i skolen eller nogen steder. Jeg blev mobbet i skolen, fordi jeg havde som træk, jeg sad sådan her, og lavede som træk, og ansigtet skar jeg også. Jeg har altså fået kontrol over senere i mit liv, men jeg har jo slåsset med de her psykiske lidelser hele livet igennem. Jeg har også OCD og angst, og angsten den gør jo, at jeg er bange for, at det skal ske noget med min kære og med min familie. Men ja, hele mit liv igennem, har det bare været sådan, at jeg har følt, at jeg har været alene. Det er ingen, der har opført sig pænt imod mig.
Det var først, jeg lærte min kone at kende og blev gift, at jeg har fået det godt, rigtig godt. Men inden den tid, der var mit liv ikke, ja, det var jo ikke godt. Sådan som jeg blev behandlet, det synes jeg ikke, man kunne være bekendt. Og mine brødre har aldrig sagt undskyld til mig. I dag, jeg ved ikke, hvorfor de gør det. Min lillebror, han har blokeret sin telefon. Ja, han vil ikke være venner på Facebook, og han har blokeret mig, hvor han har kunnet, så jeg ikke kan komme i kontakt med dem på nogen måde. For det var en episode, hvor jeg blev meget gal på ham, og sagde, som det var. Og der reagerede han så med, at han blokerede mig. Så jeg har ikke snakket med ham, siden vores mor døde for 3-4 år siden. Og min far døde for 20 år siden, men han blev kun 63, så ja. Det hele var jo noget mærkeligt, men det har jeg jo fortalt på de andre videoer. Men det jeg bare vil fortælle nu, det var, jeg kom lidt væk fra det. Jamen som sagt, da jeg begyndte, sagde jeg jo, at jeg var født hjerneskadet og kom til verden med epilepsi. Og det har også gjort, at mit liv, det har ikke været særlig godt. Men de mennesker, jeg har haft at gøre med mig, har altid skubbet mig væk til sidst. Og i dag, jamen, familien, de vil ikke have noget at gøre med mig. De siger jo, fordi jeg har OCD, så er jeg farlig og kan gøre en masse mærkelige ting. Men det passer jo ikke. De har taget helt fejl af mig. Men ja, hvordan skal man fortælle noget nu, når de ikke vil have det? Fordi min storebror, ham har jeg prøvet at ringe til, men han tager aldrig telefonen. Når jeg ringer til ham, kommer jeg ind på hans telefonsvarer. Jeg har godt nok indtalt nogle beskeder til ham. Og jeg har været, jeg vil sige, jeg har også været, hvad skal man sige, mindre flink eller venlig over for ham, fordi jeg har skældt ham ud på telefonsvaren. De indspillinger, han har fået ham, og jeg har skældt ham ud, for jeg var så gal på ham. Og alle de ting, han gjorde imod mig, da vi var børn, det har jeg også sagt til ham. Så, men det sidste, jeg hørte fra ham, det var, at han sagde, det han skrev til mig, det var, at alle broer, de var brændt over. Så han ville ikke have noget at gøre med mig, og det ville min lillebror heller ikke. Men det er også andre, det er ligesom når jeg siger folk besked, og fortæller, sådan er det, jeg ser det, så er det, de vender mig i ryggen. Og det har de fleste mennesker også gjort. Måske ligger det lidt ved mig selv jo, men det er jo ikke fordi, altså nu har jeg OCD, og det gør jo, at jeg er sensitiv, jeg er meget følsom, hvad folk siger til mig. Jeg kan mærke alle reaktioner i alt. Jeg er meget følsom. Følsom på det psykiske område. Det skal ikke meget til, så kan jeg høre, om folk de mener, det er godt, eller om de mener, det er skidt. Og alt det, hvad folk har sagt til mig, er faktisk kommet over. Jeg har hørt det som negativt. Vi lever også i en verden, hvor jeg ser, som det er. Det er ikke mange, der smiler mere, som de gjorde engang. Eller måske har de aldrig gjort det, jeg ved ikke. Men ja. Jeg ryger lige en smøg. Tænder lige en smøg. Jeg skal lige have hjemmetten i gang for at få det ud. Jeg har altså været alkoholiker i 10 år, fra jeg var 20 år til jeg var 30 år, var jeg alkoholiker. Men det var, da jeg lærte min kone at kende, så kom jeg ud af det. Og jeg har også været på, jeg har også røget hash.
indimellem, ikke hver dag, men af og til er det også sket. Altså det har været som for eksempel, når vi var lige ved stranden om sommeren, og lå det op i græsset, der røg vi så en joint, det gik på omgang. Altså, det var også meget fint, synes jeg, dengang. Jeg gør det ikke mere i dag. Jeg har ikke drukket alkohol i 30 år. Da jeg sluttede en gang som alkoholiker, jeg var alkoholiker fra 20 til 30 år. Det er også sket en masse ting og sager. Jeg var også ballademager, og jeg sagde også en del i den ekasjotten under politikåret, når jeg var så fuld, at jeg ikke kunne finde ud af at opføre mig ordentligt, så tog politiet mig, hvis de så mig i byen, så sagde de, nå Lars, nu skal du lige med ned og sove i nat. Så tog de mig ind i, ikke arresten, i dentationen selvfølgelig. Ja, jeg sat mange gange. Jeg var alkoholiker. Og var også meget op og slås på værtshuse. Fik også karantæne for at slås på forskellige værtshuse. Samtidig var det mig, der gav folk test, andre tider var det dem, der gav mig test. Det var op og ned. Sådan var det bare. Det var også en, der sagde til mig en gang, og det har jeg aldrig glemt. Hun sagde til mig, alkohol, det er råden til alt ondskab. Jamen, det vil jeg også give en fuldstændig ret i. Det kommer ikke noget godt ud af det i længden, hvis man er alkoholiker. Og inden det sagde det til mig, hendes mand var også alkoholiker. Han var havnearbejder og alkoholiker. Han skulle have sit kvantum alkohol hver dag for at kunne holde sit liv ud. Så han var også alkoholiker. Og det er det, når man er alkoholiker, så er man jo to personer. Når man er den ene person, når man ikke har fået noget alkohol, så er man den person, der faktisk også lider af angst og ikke har det godt med sig selv, har også abstinenser. Så når man så får noget at drikke, så kommer man ind i det, at alt er godt, og man skal bare have mere og mere alkohol. Det er også et stof, alkohol, ligesom det er med hassen, og det er narkomaner, der tager heroin. Det er også en form for flugt. Og det er også mange gange de mennesker, som har en lille værfølelse af dem selv. De har ikke meget værd over for dem selv. De føler ikke sig noget som helst. Og det er mange gange dem, der er misbrugere. Så jeg var misbruger med alkohol og en gang imellem med hash. Så jeg rører ikke noget af det i dag, og vil heller aldrig gøre det. Var det en, der vil spørge mig om, at jeg vil ryge noget hash, så vil jeg sige nej tak. Det vil jeg ikke. Det har jeg lagt fra mig for mange, mange år siden. Så det vil jeg ikke begynde at røre igen. Slet ikke nu mere. Og jeg vil ikke have noget stoffer, og jeg vil heller ikke drikke alkohol. Den verden, den er lukket for mit vedkommende, og den vil jeg ikke ind i igen. Så nej tak, jeg rører ikke det. Jeg rører hverken hash eller alkohol. Så. Men jeg er en dårlig start. Jeg har også tænkt på, hvis min mor måske aldrig havde taget piller og hvad hun ellers havde taget, da hun ventede mig, så ville jeg kunne komme til verden som et normalt menneske, og ikke skulle have haft alle de der psykiske problemer, som jeg havde igennem mit liv. Hun sagde jo også til mig, at jeg var over 50, da hun fortalte mig det. Jeg havde tænkt hele livet igennem, hvad er det med mig? Jeg ser sgu heller ikke så normalt ud, synes jeg. Og det var så meget. Og min mor sagde jo også til mig, da hun ringede til mig og fortalte mig det. Hun er nok synes, at hun må hellere fortælle mig det, inden hun går bort.
Så hun fortalte mig, at jeg var født hjerneskadet og havde epilepsi. Jeg var godt klar over, at jeg havde epilepsi, for som barn kom jeg meget til kontrol, og jeg var også indlagt som 3-årig, som var meget hårdt og kom væk hjemmefra uden at få at vide, hvordan det var det. Men jeg var, ja. Da jeg så fik det at vide af min mor, hun sagde det, som det var, jeg var hjerneskadet, og jeg var jo også epilepsi, og det vidste jeg godt. Og så sagde hun noget andet også, eller ikke måske så meget andet, end det var også til det. Og så sagde hun, men det er jo derfor, du ser sådan ud, som du gør. Så sagde jeg, nå. Men så tænkte jeg, ja, jamen, det ser nok specielt ud jo. Så med lille håb og andre ting, man kan se måske på mig, at det må være noget galt med mig. Så ja, det har været et problem for mig hele mit liv igennem, for det med mit udseende havde jeg problemer. Jeg kunne ikke tåle at se mig selv i spejlet, så hvis jeg skulle noget, så blev jeg bare hjemme. Og sådan har det forfulgt mig med det med spejl. At se mig selv, det har jeg aldrig syntes om. Nu gør jeg det nu, jo ser jeg jo mig selv på optagelse. Måske er det derfor, jeg bare lukker øjnene, som jeg gør nu. Og når jeg fortæller noget, så lukker jeg øjnene, eller jeg kan ikke koncentrere mig. Men jeg har lidt af skyldfølelse, og jeg ved ikke hvad. Og efter min, igennem mit liv, men så tænkte jeg jo også, hvis min mor der bare havde fortalt mig, at jeg var hjerneskadet, og fordi hun havde taget piller, hun havde ventet mig, hun havde taget noget der, kunne hun have fortalt mig for mange, mange år siden, for jeg fungerede jo slet ikke. Jeg kunne ikke finde ud af at gå i skole og pjekkede for det meste. Jeg var mere hjemme og væk fra skolen, end jeg var i skolen. Så det var jo også et problem. Men jeg fik jo ikke noget kærlighed fra min mor. Det var kun min far, der gav mig lidt kærlighed. Og jeg mærkede det jo også, da jeg var barn, at ja, min mor, hun holdt jo aldrig mig i hånden, når vi skulle over gaden som en lille dreng. Så tog hun fat i min jakke og skubbede mig frem og råbte, nu skal du gå over vejen, når vi skulle over vejen. Så, ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg laver den her video. Jeg gør det bare, for måske er det andre, der også har oplevet det her. Jo, lige når man er OCD, så er man jo så finfølelig over for alt. Og dem der OCD ligner hinanden i det, de gør, og også med de ritualer, de har, hvis de skal gøre forskellige ting for, eller kunne det ske noget uhyggeligt noget. Det findes det her OCD, som skal vaske hænder og så videre, og så er det sådan en som mig, der har OCD psykisk, i form af mørke tanker og angst for, at det skal ske noget med dem, man holder af, og så videre. Men det er også noget med nogen, de læser nummerplader, de skal få finde ord. Hvis de er ude at køre, så skal de finde ord lavet ud af de bogstaver, der står på bilen. Det er bare et eksempel. OCD er jo mange ting, men ligner alligevel hinanden. Måske, altså selvfølgelig er det fra person til person, er det jo andre ritualer, det bliver gjort, men det ligner hinanden alt sammen OCD. Det er bare lidt forskelligt, hvad man har af ritualer og vaner at lave. Så. Men man er jo psykisk sårbar, når man har det. Når man er hjerneskadet, og man også har haft i mange år epilepsi, som jeg voksede fra, blev det jo sagt. Men alligevel har jeg jo haft de der ryg i kroppen, og har dem lidt stadig nu. Det er ikke så meget mere, som det var engang, men og OCD også, jamen så bliver man jo psykisk sårbar.
det med OCD, det er virkelig svært at komme ud af det. Nogle klarer det, og andre klarer det aldrig. Jeg er nok en af dem, der ikke klarer det nogensinde. Jeg er nok en af dem, der må dø med min OCD. For mig har det kommet af en masse, også sådan som jeg blev behandlet som barn. Det har jo også gjort, at det der OCD, det har bidt sig rigtig hårdt fat i mig, fordi jeg var nødt til at lave de ritualer, og særligt mod den behandling, jeg fik hjemmefra, så det har ikke været særlig godt. Men jeg mener jo også bare, selvom man er hjerneskadet, og man har de der psykiske lidelser, så er det der ingen, der har ret. Altså jeg mener, andre har sgu da ingen ret til at dømme os på den måde, eller dømme mig på den måde. Bilde mig ind, jeg er et dårligt menneske, fordi jeg ikke går i skole, som jeg skulle. De skulle jo i stedet for, fordi hvis det var nogen, der spurgte, hvad det i grunden galt med Lars, så sagde min mor jo, har det ikke noget med ham? Det er ikke noget med ham. Så det var jo lidt mærkeligt at bare sige, at det er ikke noget med ham. Og det betragtede hun mig som, at det ikke var noget med mig. Men det er nok været, fordi hun har gjort det, hun kunne se, at hun havde været skyld i det, jeg blev født sådan, som jeg gjorde. Jeg ved det ikke rigtig, men jeg tror, der er noget at gøre med det. Det er så meget, jeg kunne fortælle, men nu holder jeg mig lige til det her. Hvis jeg er mere at fortælle, så laver jeg en video til. Men jeg var jo hjerneskadet, som sagt, og havde epilepsi, da jeg kom til verden. Jeg har åbenbart haft så mange kramper, at man har jo fundet ud af, at det var epilepsi. Og jeg så havde også, OCD, den kom omkring den 12-års alder. Jeg begyndte at lave alle de der ritualer og fik de der vaner, og hvad ved jeg. Hvis jeg ikke gjorde sådan og sådan, så ville det gå mig endnu mere dårligt, også måske min familie og så videre. Så ja, jeg skal lige drikke lidt cola. Øjeblik. Ja. Jeg skal lige... Ja, øjeblik. Lige se om det kører. Kører det? Ja, det kører. Ja, det kører. Men jeg mener jo, fordi man er født hjerneskadet og hvad det kan man jo ikke gøre for selv, når ens mor har ligesom været med til at gøre det, at hun har faktisk, altså jeg er ikke gal på min mor i dag, det er jeg da ikke, hun er også gået bort, men altså selvfølgelig, det har jo altid været sådan lidt mærkeligt for mig, det min mor gjorde igennem min tid som barn og så videre, også som voksen, og jeg synes ikke, hun opførte sig ordentligt imod mig. Så, og jeg fik aldrig kærlighed fra min mor, så jeg ved ikke, hvad det er, og at jeg ved ikke, hvad det vil sige at få kærlighed fra en mor, for det fik jeg aldrig. Så, men det var min far, det var den eneste, det faktisk hjalp mig. Men jeg vil så gerne snakke med mine brødre. Det er det ene familie, jeg har på min side tilbage. Jeg vil så gerne snakke med dem begge to og forklare dem, hvorfor jeg var sådan. Det kunne jeg godt forklare, men de er ikke interesserede. Så jeg har fået at vide af nogle andre, at jeg skulle simpelthen smide dem ud af hovedet, at jeg skulle ikke tænke på dem mere. For de har jo sagt, at de vil ikke have noget at gøre med mig, så jeg har også tænkt på at skrive et brev til min bror Søren. Nej, undskyld, nu røg det ud. Jeg skal med det. Men jeg har også tænkt mig at skrive et brev til min lillebror. Men jeg er bange for, at han river det i stykker og smider det væk, når det kommer med posten. Jeg vil nok ikke engang læse det, som jeg kan forstå, sådan som han er. Så jeg mangler at kunne snakke med dem begge to og snakke ud om det. Fordi jeg forstår ikke, at min storebror har sagt,
at alle broer er brændt over til mig. Jeg har sgu da hverken myrdet nogen eller gjort noget frygteligt noget. Jeg har bare været meget gal over den måde, de har behandlet mig på. Så det er jeg ked af. Jeg ved ikke rigtig mere, hvad jeg grund ville have, eller hvorfor jeg lavede den video. Jeg gjorde det også bare, uden at tænke mig i grunden om. Jeg har ikke planlagt noget, jeg har bare fortalt, som det var. Og det er måske meget, meget mere, jeg kunne fortælle, men nu har jeg fortalt det, som det er. Så I må meget gerne, hvis jeg giver mig min video, og fordi jeg fortæller, som det er, nogle like, så det må I meget gerne gøre. Og I må også gerne skrive nogle kommentarer, hvis det er muligt til min video, hvis jeg kan få det i gang sat. Så. Men jeg har været et meget meget ulykkelig menneske igennem min opvækst. Meget ked af det. Jeg sad meget for mig selv og græd som barn. Det kom aldrig nogen og trøstede mig. Så mine brødre, de kaldte jo mig, nå, hvordan har du det, Leppe? De kaldte mig Leppe. Men de mente jo, at det der med min epilepsi. Og da mine forældre var døde, og jeg snakkede med min bror, min lillebror, så sagde jeg til ham, at vi snakkede. Altså det han sagde til mig, det var, at min mor og far aldrig kunne lide mig, og min mor og far altid var bange for mig. Og det synes jeg ikke, jeg kunne se tilbage på, at det havde de været. Det synes jeg ikke, at de skulle have været bange for mig. Det forstår jeg slet ikke. Men han sagde jo også, at de aldrig havde kunnet lide mig. Så det vil sige, at min mor og far har altid hadet mig. Fordi at det var den person, jeg er. Og det har gjort mig ondt. For de tanker, eller det han har sagt til mig, det har jeg jo tænkt på meget tit. Og det har gjort, at jeg slet ikke vil besøge deres gravsted. Fordi som jeg ser på det, når mennesker dør, så er det kun deres hylster, der ligger tilbage i graven. De er jo ikke der mere. Deres sjæl er gået over i noget andet, som jeg gerne ville have det skulle være. Jeg ved det jo ikke. Jeg er bare svært ved, og jeg er også lidt bange for at dø, fordi jeg er bange for, at man bare er død, og så er man død. Og så eksisterer man ikke mere, så er man ingenting, så er man som luft. Ilt eller luft, det er om os. Vi er ingenting. Men jeg håber da, at vores sjæl går videre til noget andet. Vores krop, det bliver jo smidt væk i graven, eller bliver brændt, for det er jo bare et hylster. Så jeg håber jeg, at vi bliver til noget andet. Går over i noget andet. Jeg kunne også godt tænke mig at blive født igen, og så kunne jeg tænke mig at blive født som et menneske, der vil have det godt i sin barndom, og vil få et godt liv som voksen. Men jeg har jo hverken uddannelse eller noget som helst. Jeg fik en pension, da jeg var sidst i 20'erne, og det var meget ballade, for jeg skulle køres hen til forskellige ting af min mor og far, og det havde de ikke lyst til. Og de synes, hvorfor skulle jeg da have en pension, men hvorfor skulle jeg ikke, når jeg alligevel var så syg på det tidspunkt. Jeg sidder jo også i kørestol i dag, men det er så en anden historie, fordi det har jeg gjort siden 1999, ikke rigtig har kunne bevæge mig normalt. Og det skifter lidt fra tid til anden, at jeg kan ikke rigtig bevæge mig så godt. Nå ja, men jeg er sgu ked af mine brødre, jeg ikke kan komme til at tale med dem. Det gør mig sgu lidt ondt. Så jeg ved ikke, om de andre, der har noget lignende oplevelse som mig. Nu har jeg i hvert fald fortalt en del af det. Jeg har ikke fortalt alt, fordi jeg har brugt en del tid på at fortælle det, jeg har gjort nu jo. Men det var også det, jeg gerne vil fortælle. Videoen, den skal måske hedde,
jeg var født hjerneskadet. Ikke noget i den stil, det finder jeg ud af. Nu slutter jeg. Undskyld, jeg røg ud af billedet, men jeg har som sagt sættet med lukkede øjne, og det har så gjort, at jeg ikke rigtig har fulgt med, om jeg har været på billedet og så videre, ja. Kan I nu have det godt og passe på jer selv? Det er sjovt, når jeg kigger, så kigger det øje den vej, og den kigger den vej ud. Kan I have det rigtig godt? Ja, det var ikke noget. Det kan virkelig være et spøgelse. Kan I nu have det godt? Jeg kan godt grine, og jeg vil også gerne have det sjovt med andre, det vil jeg. Men jeg har ikke haft et godt liv. Det var bare det, jeg ville fortælle. Jeg har som sagt ikke planlagt noget til den her video. Men pas nu godt på jer selv. Jeg kan virkelig ses på et andet tidspunkt. På en anden video, eller hvad ved jeg. Ha' det godt. Hej hej.